Piger, vi skal lige være meget kort video, men vi skal altså lige åbne en pakke FIFA 15 Ultimate Team. Så der bliver lidt gaming på kanalen alligevel. Her vi kan se, jeg har 8K, og jeg skal simpelthen købe en 7,5K pakke. Og ja, det er det, jeg vil gøre nu. Og ja, jeg vil simpelthen bare kigge væk, og I vil kunne se det, så ja. Shit. Fuck! No way! Jeg fik fandme min første inform! No way! Jeg fik min freaking første inform i freaking FIFA 15 Ultimate Team! Shit, man. Main. Oh, fuck. Vi ser, hvad vi ellers har fået. Skal vi ikke slappe lidt af? Okay, man. Det var bare resten. Det var skidt. Det var det, YouTube. Håber I nåede videoen. Ja, det er godt. Hej.